Vi har startet en elbilsforening her på Samsø som en fortsættelse af projektet med at blive fossilfri. Vi vedtog jo en masterplan her på Samsø for 2 år siden, hvor vi gerne i 2030 vil være et fossilfrit samfund her. Vi er CO2-neutrale i øjeblikket, men en lille smule snyd på den måde, at vi producerer strøm ved hjælp af vindmøller, men vi forbruger stadigvæk brændstof. Og det er jo så det, vi vil gerne væk fra. Og i forbindelse med det, der er den her elbilforening så blevet stiftet. Jeg har selv en elbil, og jeg kan ikke finde noget negativt. Det er faktisk det bedste køb, jeg har foretaget nu i hele mit liv. Det er min elbil. Det er helt vildt. Den er hurtigere optrækket end min Mercedes. Jeg sparer 2.000 kroner om måneden. Jeg sparer miljøet for 5 tons CO2. Indtil nu så har jeg selv kørt rundt i en benzinslugende transporter. 2,5 liter. Så jeg besluttede mig, at nu skulle det være slut. Så her i mandags, der var jeg oppe og hente en Renault Fluence i Nordjylland. Jeg regner mig frem til, at i forhold til hvad min gamle bil koster i vægtafgift, der er elbil gratis. Og hvad min gamle bil den koster i benzinforbrug om året, og lap imod hvad elforbruget er om året her, og så videre, hvad der var af udgifter på de forskellige biltyper. Så vil jeg have rundt regnet 22.000 og gøre godt med om året i forbindelse med det her. Og den elbil her, Florencen, 2 år gammel, den har jeg givet 100.000 kroner for et bytte. Det vil så også sige, at jeg giver reelt set ikke en krone for det selv. De 22.000, jeg nu sparer om året efter bytte, den er jo med til at betale min elbil. Så økonomisk set, jamen, så er det rundt regnet udgiftsneutralt. Det gode ved elbilerne er, at det er nogle små, kvikke biler, og de har nogle gode køreegenskaber. Udfordringen bliver selvfølgelig med rækkevidden på bilen og trækkraften i den. Der er lidt udfordringer med, at man kan have trailer med efter nogle håndværkerfag, de er nok bedst ved købet og have bilen til. Og der kan der være lidt udfordringer i, at man kan have gods nok med på den. Jeg dækker hele øen ved, at jeg kører aftenvagt. Så når jeg skal fra den ene ende af øen til den anden, og måske flere gange på en aften, så kan den ikke holde strøm til en hel aften. Altså jeg tror, den største udfordring, det er faktisk, at der er ikke nogen direkte herovre, der kan lave vores biler. Og det er også på Danmarks udfordring. Dem, der skal betale, det koster 3.000 kroner at sende den over og få den hjem igen. Når folk de køber sådan en elbil, så er den jo som regel ny, og så har de jo en fabriksgaranti. Og hvis der er nogen fejl, eller der sker et eller andet med den, så kan vi jo ikke lave den i den garantiperiode, de har. Men jeg kan da godt se, hvis det er, at halvdelen af øens biler herovre, de bliver elbiler, har vi jo ikke ret meget at lave. Og jeg skal jo også tænke lidt på mig selv, og jeg bliver nødt til at følge med i udviklingen herovre. Og jeg regner også med, at vi skal etablere, så vi kan lave de elbiler fremadrettet. Hvis jeg skulle sige 3 ting, der skulle kunne gøre, at flere de købte elbiler, så er det simpelthen, at de bliver billigere, og at batterierne bliver bedre, og så at der er ladestandere inden for rimelig afstande. Vi har ingen offentlige ladestandere nu på Samsø, og det er et problem i forhold til at få private til at skifte over til elbil. Så derfor har vi jo nogle stykker på Samsø, kommunen og Energiakademiet, besluttet at sige, at nu gør vi noget ved det og udruller den offentlige ladeinfrastruktur. Og det bliver med en ladestander i Tranebjerg, den største by på Samsø, og en på hver trafikhavn og en på Samsø Energiakademi. Det er en god fornemmelse. Det føles godt at komme kørende i sin elbil og vide, at man sviner ikke, og man holder hånden under miljøet. Og det er jo kun til låns. Det er jo vores børnebørns det miljø der, så vi skal opføre os ordentligt. Men det kan man gøre ved at købe en elbil. Så den del er det, synes jeg også er en rigtig god følelse at have med. Så vi håber på, at Samsø, vi giver resten baghjul af resten af Danmark, resten af verden, at Samsø kommer helt i front på elbilområdet inden 2020.